Jeg hedder Søren, og jeg er rektor på Nørre Sundby Gymnasium HF. Jeg håber, at der er rigtig mange af vores gæster, der får et indtryk af, hvordan skolen er. Og jeg håber også på, at de får et godt indtryk. Og det er derfor, de skal ud og møde undervisningen, de skal ud og møde eleverne, de skal ud og møde lærerne. For jeg tror, det er vores største aktiv. Jeg har matematik som højniveau, og så kemi. Vores klasse, den deler op i to. Nogle, der har bioteknologi, og nogle, der har kemi. Men jeg har så valgt kemi som højniveau. Ej, det er udmærket i hvert fald. Der er mange piger i min klasse, men det er jo ikke så dårligt, kan man sige. Jeg hedder Frederik. Jamen, jeg laver jo altid noget varmrets. Jeg laver for eksempel tartelletter hver tirsdag. Og jeg laver jo salat bare hver dag. Jeg laver sandwich hver dag. Jeg laver pizza, jeg laver pølsehorn, jeg laver alt det sunde, alt det usunde. Jeg laver det billige, jeg laver det dyre. Jeg hedder Ebbe Hølle de Kramer. Jeg går i 1. E, og jeg er musikelev.